Hver dag bliver der smidt tonsvis af træ ud på danske byggepladser. Træ, som har været anvendt, men som i sig selv ikke fejler noget. Det kan fx være træ brugt kortvarigt som transportkasser, træ med skæve mål eller med skruer og søm i, som gør, at det ikke umiddelbart kan genbruges i et byggeri. Indtil nu er meget af træet blevet sendt til forbrænding, men det har vi gjort noget ved. Vejle Erhverv har været initiativtager til pilotprojekt Genbrugstræ Vejle, hvor det skæve træ genbruges. Projektet er gennemført i et tæt samarbejde med lokale aktører i byggesektoren samt Kriminalforsorgen. Resultaterne af pilotprojekt Genbrugstræ Vejle viser potentialer for en rentabel forretningsmodel, der nedbringer byggebranchens CO2-aftryk. Første skridt til genbrug sker ude på byggepladserne. Det passer fint ind i vores arbejdsdag. Svend bruger ikke unødig tid på at smide det i buret. Den tid, de skulle have brugt på at smide det i containeren, den kan de lige så godt bruge på at smide det i det bur, som Stark stiller til rådighed. Vi er med i det her projekt også, fordi det bringer nogle inputs til os, så vi kan videreudvikle os selv og være med til at videreudvikle branchen hen imod mere bæredygtige løsninger. Udover at vi sparer nogle penge på affald potentielt set, så giver det også vores medarbejdere en følelse af, at de er med til at bidrage til den cirkulære omstilling af byggeriet. Og det viser jo også, at der er en forretningsmulighed i at håndtere vores materialer på en ny måde. Herude rejser vi betonelementer, og i forbindelse med det, der bruger vi noget træ til interimslukninger og til rækværk og sådan noget ting. Det her træ her er ikke færdigt med at blive brugt som et produkt, når vi er færdige med det, og derfor vil vi gerne ligesom give det et nyt liv et andet sted. Så det træ, der ligesom kommer herfra, alle uanset størrelse bliver sorteret i en træcontainer, og en af grunden til, at vi går ekstra meget op i det, er fordi, at træ er et naturprodukt, som bliver plantet et eller andet sted og er måske 10, 15, 20 år om at vokse op og blive til det her forskalningsbræt. Når det er brugt her på byggepladsen, så er det jo typisk kun blevet brugt til et formål. Det vil sige, at når vi er færdige med det, så kan det godt være, at det er blevet beskidt, det er blevet skruet og savet lidt i, men derfor er det ikke et endt produkt. Så med al respekt for den her naturressource, som træ er, jamen så sender vi det videre i systemet, så det kan blive genbrugt et andet sted. Når træet afhentes, køres det ud til Kriminalforsorgens værksteder. Det giver indsatte meningsfuldt arbejde med bearbejdningen af træet. Tarprik er med i det her projekt, fordi vi er specialister inden for udvikling af recyclingprocesser og værdikæder. Træet gennemgår en bearbejdningsproces, som vi har udviklet, som gør, at træet det sorteres, tørres og skæres ned i de standardmål, som bliver solgt i trælassene. Kvaliteten af træet er den samme, som du finder i det ganske almindelige byggemarked. Og jeg synes, det er meget positivt, at projektet ikke kun handler om miljøet, men også handler om den sociale dagsorden, i og med, at man aktiverer de indsatte i Møgelkær fængsel. Nu er træet bearbejdet, og herfra bliver det sendt til et byggemarked. Her kan både private og virksomheder købe det genbrugte træ. Her vil jeg gerne prøve at se, om vi kan skabe et produkt, som er en vare på hylderne, som vores kunder kan gøre brug af. Der passer det her egentlig meget godt i, at vi kommer ud på en byggeplads, at vi kan samle noget træ ind og sende det videre til forædling. Det hjælper jo en hel del med det, at der er fokus på de grænseværdier, som vores kunder kommer til at møde i fremtiden. Er du nysgerrig på at vide mere om projektet, så kontakt Vejle Erhverv.